Computer. Yes, der var den. Goddag og velkommen til. Jeg bliver nødt til at sige, at jeg er simpelthen hamrende nervøs. Det er meget, meget mærkeligt. Altså, jeg kan sagtens være nervøs. Det er jeg altid, når jeg skal lave noget. Men jeg ved ikke, altså, der foregår simpelthen så meget i mit hoved, så jeg synes, jeg har sådan lidt udfordringer med, hvor jeg sådan tænker, kan jeg vide, om jeg kan fokusere nok til at, sådan at få leveret det, jeg gerne vil levere. Så nu må vi se, og hvis jeg kommer sådan helt på afveje, så må I lige hive fat i mig. Men jeg har altså taget noter, og dem vil jeg prøve at føle så godt, som jeg kan i forhold til det her. Og også fordi jeg har lagt et pres på mig selv at sige, det skal kun tage en time. Og det er jo ret meget, men sgu ikke i forhold til, hvad det er, vi kigger ind i her med de essentielle olier og Symphony of the Cells, og det, som jeg synes, at denne her challenge i virkeligheden på mange måder har sparket i gang, i hvert fald for mig. Så det er sådan lidt, det er virkelig en interessant og sådan meget vibrerende energi, som jeg synes, der er i øjeblikket. Så det er spændende. Men jeg har fornemmelsen af, at der er rigtig mange andre, der også synes, at det her det er vildt spændende, det her Symphony of the Cells. Og altså, jeg tænker, at det er en rejse for os alle sammen, som vi altså bliver nødt til sådan at forstå både hele potentialet i, men også sådan, hvad er det egentlig for mig, det her at komme så meget i alignment, eller forstå, hvad det egentlig er, der skal til for, at mine celler sådan arbejder sammen på den her sådan meget symfoniske eller harmoniske måde, har man sådan lyst til at sige, fordi det er jo det, han har valgt at kalde det. Og det er også det, jeg sådan synes, jeg tjekker ind i energimæssigt, at det her, det er mega potent, sådan harmonisk set i forhold til, hvad vi kan opnå i vores celler, eller af samarbejde i vores celler, og dermed vores energi, dermed oplevelsen af, hvordan vi har det i vores krop, dermed altså vores styrke og kontakt til, hvad der skal til for, at vi kan trives og så videre. Altså alle de her ting, som et eller andet sted jo er med til at gøre vores liv lettere, mere i overensstemmelse med den, vi er. Så I kan bare stille spørgsmål undervejs. Jeg kommer til at dele linket, hvis jeg glemmer det, så husk mig lige på det, men jeg kommer til at dele linket til den bog, som jeg fik udleveret på kurset. Den har Victoria Norsham været så, den stødte hun på simpelthen inde på hans hjemmeside, og så den findes simpelthen som pdf. Så I vil, når I går herfra, hvis I føler jer sådan klar til det, vil I kunne gå i gang med så det selvfølgelig lige at læse det måske igen, og så, der er ikke så meget, den er meget fin, det meste er applikationer. Ja, jeg tror det var det. Jeg kommer lige kort ind på hvad jeg sådan lige har samlet op, meget kort i forhold til den challenge, som vi kører her i september. Så hvis der er nogen af jer, der har spørgsmål, eller har lyst til at dele noget, så synes jeg, der skal være plads til det. Bare være opmærksom på, at jeg deler denne her Zoom bagefter inde i gruppen, ikke også? Så nu vil jeg lige finde mine noter der. Så ja. Så hvis der er nogen, der har spørgsmål, så slå jeres højttaler fra, fordi lige nu sidder jeg og kigger på mine noter. Så jeg kan ikke se det, hvis der er nogen, der rækker hånden op eller skriver i en kommentar. Så som jeg lige har været lidt inde på, altså det her, det er i bund og grund et kæmpe, kæmpe emne. Og det kan tales om fra rigtig, rigtig mange vinkler. Og det er jeg ret sikker på, at jeg kommer her til hen ad vejen. Jeg er også sikker på, at andre måske kommer til at vise deres begejstring og resultater med det her. Forkortelsen, som I formentlig vil komme til at møde sådan hen ad vejen, det er SOC, Symphony of the Cells. Og det er sådan en genial metode, som i sin udførelse er meget, meget enkel. Den er udviklet af Boyd Truman, og altså det er virkelig med største respekt, at jeg videregiver den. Og fordi han understregede flere gange, han ønskede, at vi tog hjem og delte det her.
prøvede det på så mange som muligt, fortalte om det. Så han er på alle måder, altså har ønsket om, at den får lov til og hvad hedder det, få et liv, uden at det nødvendigvis skal komme fra ham. Og på den måde, der er det genialt, det han har lavet, fordi det er olierne, der taler primært. Selvfølgelig vil vi hver især påvirke det med den, vi er, hvad vores erfaring er, hvordan vi arbejder med healing, eller ikke arbejder med healing. Hvis vi ikke er behandler, så er den lige så enkel at udføre. Og det er jo det geniale ved det her, at det kan godt være, at vi som behandlere er dem, der som tager første skridt eller taler om det, men alle kan i virkeligheden tale om det, hvis de er glade for olierne, eller hvis de har opnået nogle resultater, de har lyst til at dele. Så jeg tager sådan den her opfordring op og deler det, og har allerede delt det rigtig meget i min klinik også, har behandlet det. Forskellige af de her applikationer, som der er ved at indhente erfaringer med det. Og i dag, der vil I få den applikation, der handler om forgiveness. Dels fordi det var den, jeg selv prøvede, da jeg var dernede, og så har jeg valgt at gå videre med den, og synes, at den har en dybde, der er mega interessant, og som relaterer ret meget til det, som nogen har oplevet i den her challenge her, vi har haft i september. Så det man jo kan sige, stille sig selv spørgsmålet, det er sådan, hvad er cellernes opgave egentlig? Altså sådan helt i bund og grund, hvad er det egentlig, at cellerne gør? Hvad er det egentlig for en opgave, de skal udføre for os? Og sådan prøv at I må jo meget gerne komme med et bud, så kan jeg lige tjekke kommentarerne, hvis det er, I har sådan nogle bud på det. Men ellers så bare, hvad synes du selv? Hvad tænker du selv? Altså vi taler om celler og deres, om de er sunde eller ikke sunde, og hvordan deres tilstand er. Men hvad er det egentlig? Altså hvordan kan vi støtte det, som cellerne er, ud over det, vi spiser, ud over det, vi gør? Fordi altså noget af det, som jeg i hvert fald ved, at cellerne gør, det er, at de jo er i, det er ved det ord, der hedder coherence, altså de er i, eller det vi ønsker, at de kommer i coherence, altså at de arbejder sammen, og at de forstår. Og i bund og grund er alle celler jo ens, men de har forskellige opgaver, og det forstår de. Det er jo meget interessant, hvad det er for en kommunikation, vi der kan komme ind og byde ind i med de essentielle olier. Så det er også derfor, altså når man sådan stiller sådan nogle spørgsmål her, så vil det jo lede os i alle mulige forskellige retninger. Fordi vi har hver især sådan forskellige øjne eller filtre, som vi kigger ud i verden med. Og de har måske alle sammen at gøre med, hvor er det, vi kommer fra? Hvad er det for en baggrund? Hvad er det for en historie, som gør, at lige netop vi sidder her i dag, eller kommer til at arbejde med det her? Og det er sådan den, vi egentlig inviterer os selv til at dykke ned i, når vi begynder at arbejde med olierne på denne her måde her. Men det er i hvert fald godt at være lidt opmærksom på, hvad er det egentlig for en forventning eller et afsæt, som vi har i forhold til det her energiarbejde, som det er. Så det kan fortælle lidt om udgangspunktet. Og jeg ved, om der nu var nogen, der delte noget. Nu vil jeg lige prøve at se, hvordan er det, så jeg kommer tilbage her hurtigt. Nej, der var ikke nogen af jer, der har delt noget. Eller har jeg slået chatten fra? Kæft, mand. Ja. Ja. Det er lidt off i dag i forhold til det. Nu skal jeg lige tilbage igen. Men altså, vi satte jo 2 intentioner i den der challenge, som vi startede. Den første, den var jo med lemongrass og med oregano, og den næste, den var med patchouli, ylang-ylang og tangerine. Og jeg har så senere haft brug for at bruge frankincense mere intensivt i det, jeg har gjort her de 20 dage, som jeg har været på, og det har det jo ikke været endnu. Men jeg kan dele, at min intention, den er at forstå energi dybere. Og det har altid været min intention.
eller i hvert fald så længe jeg har været behandler, i hvert fald de sidste mange, mange, mange år, der har energi været sådan overskriften for mig. Øhm, Fordi for mig så er det jo, altså det er jo i virkeligheden det hele. Og derfor er det også en gang imellem noget store ting, som jeg inviterer mig selv ud i forhold til på den måde, altså hvad det er, jeg sådan kan tage ind i virkeligheden. Og derfor kan det samtidig godt være noget, kan der foregå ret meget omkring mig, sådan energimæssigt, som jeg ikke, som jeg skal fokusere på, og ligesom sige, nu gør jeg det her. Men det er, altså der var et ønske om at forstå energien dybere, men gerne også i samspil med de essentielle olier, og med det udgangspunkt, at det er sådan, at hvad jeg kan rumme, eller hvad jeg kan lytte til, hvad jeg kan byde ind med. Og derfor så, altså og i hele den ligning, der handler om det, der handler det jo for mig om at tage mig af mig, at passe på mig, at tage mig af min trivsel. Og sådan den her, at jeg har fået det her menneske dengang i vuggegave, øh, som jeg hele mit hjerte ønsker at elske på en måde, så jeg passer på mig. Også i de situationer, hvor jeg ikke kan lide mig. For det er der. Der er de der situationer, hvor at jeg tænker, shit, altså, hvad har du gang i? Eller hvor jeg møder en, jeg ikke kan lide. Og i de situationer, der er selvomsorg og selvkærlighed jo i virkeligheden den aller vigtigste at være bevidst om. At jeg bliver nødt til at tage mig af, hvad er det så, der er inde bagved? Hvad er det, jeg skal lære? Hvad er det, jeg skal forstå? Så jeg også kan lære at elske den del af mig. Eller i hvert fald at forstå det så meget, så jeg kan passe på mig og se, hvordan vil jeg så gerne være? Som jo så kunne blive en ny intention. Og det er jo noget, jeg gør ved at lære, hvad det er, at der nærer mine behov. Og jo, når man går ind i det der klasseværelse, som er ens eget der, så finder man også ud af, hvad gemmer der sig bag rollerne, hvad gemmer der sig bag historien og det tillærte og tilpasningen. Så denne her nysgerrighed på, altså hvad jeg reagerer på, hvad der ligger bag ved det gemte og det glemte i min krop, i min energi, og som mine celler husker. Det er det, der som på en eller anden måde er genialiteten i jo de essentielle olier, men som bliver ekstra genialt med det, jeg sådan indtil videre har oplevet med Symphony of the Cells. Så det, jeg har hørt i forhold til vores challenge, det er, at der er mange, der har oplevet frustrationer, irritation og vrede. Og også hvor at man har ledt lidt efter en årsag til det. At der er egentlig ikke nogen grund til, at jeg er irriteret nu. Der er ikke nogen grund til, at jeg er frustreret. Det er jo noget af det her med at kunne lide sig selv alligevel. Der ligger en kæmpe stor opgave i at acceptere, at hvis vi lander der i os selv, hvis vores krop af en eller anden grund reagerer, hvad er det så i virkeligheden, jeg reagerer på i mig selv? Hvad er det, jeg ikke synes, der er okay? Og så igennem den her accept af at anerkende, at det er åbenbart sådan, jeg føler, det er sådan, jeg har det. Hvad ville udfordringen være, hvis det var, at jeg skulle acceptere, at det er sådan, jeg er lige nu? Og så hvor den adgang, eller den accept, så giver adgang til det, der ligger inde bagved. Det vil altid være nemmere for os at sådan tage lagene af og finde ud af, hvad er det, vi tænker om os selv, at vi skulle være så? Hvad var det for nogle forventninger, der lå der, som vi åbenbart ikke altid kan leve op til, og som gør, at vi ikke kan lide os selv, eller den udgave af os selv? Og dermed så bliver bare alene det at kigge på vreden på den måde jo interessant, og ikke så meget, hvorfor er jeg vred, eller hvad gjorde nogen ved mig engang, men hvad er det egentlig for nogle, altså man kan bruge de der forventninger til sig selv, og det at man anerkender, jeg kan faktisk ikke lide mig selv, når jeg er sådan, og så går ind i hele den der dialog, der er med, at
kan jeg egentlig være det bekendt? Kan jeg egentlig være bekendt, ikke? Kan jeg være bekendt at vende ryggen til mig selv, når jeg har det sådan, at jeg rent faktisk har det svært og ikke kan lide mig selv? Og der kommer hele den der udfordring med selvkærlighed og selvomsorg, og hvad vi forventer af vores identitet og selvbillede, den kommer ind som sådan en, altså der kommer mange dimensioner i spil. Og det er jo det, en symfoni er. Den er jo består af mega mange lag af sådan toner, der er harmoniske, noget, der måske kommer ind og vender billedet rundt, skaber nogle dybe toner. Der kommer nogle lyse toner ind og sådan. Altså, det er jo det, en symfoni er, og så er den et forløb. Den starter et sted og vil noget og gør noget undervejs. Og det er hele den der anerkendelse af, at det er sådan, det er at være et menneske. Det er sådan, det er at arbejde og gå i proces og transformere og kigge på og lære at kende og finde den her selvkærlighed, finde den her, at vi kan elske os selv, selvom vi ikke kan lide os selv, fordi så handler det lidt om, hvad er det så, jeg skal tage mig af i mig. Og det er også, altså jeg tror også på, at det er der, at selvværdet er. Det er der, vi finder sådan den her naturlige selvværd, hvor vi må godt være der, og vi må gerne reagere. Det behøver ikke at være rigtigt, men det behøver ikke at være forkert. Det behøver bare at være. Jeg håber, det giver mening. Så det jeg så også har hørt i denne her challenge om, at det er, at der er taget store beslutninger. Der er nogen, der virkelig har taget store beslutninger, også hvor jeg ved, at det er nogle beslutninger, der har været, altså der har måske, altså de har haft lyst til at tage i årevis. Og det fortæller jo bare noget om, hvor potent oregano og lemongrass i virkeligheden er, at lige pludselig så er den der. Så har der også været nogen, hvor at der er blevet mere plads i det indre, sådan så det, der var i stand til at forstyrre og vælte en før, ikke længere på samme måde kan forstyrre, eller i hvert fald gøre det nemmere at finde tilbage til sådan et sted, hvor det er rart at være, eller hvor det er til at være. Så jeg synes faktisk, det har været rigtig fint, at den her challenge, den har været en af de mere tilbagetrukne, hvor at alle lige så stille bare har fået den plads, som der har skulle til for at se påvirkningen af alle de der sådan mange daglige rytmer og mønstre, sådan så de kunne blive justeret lidt, måske meget, men i hvert fald blive justeret. Og det er så det, der har fået mig til at tænke, jamen så er den, der hedder forgiveness, den jeg skal dykke ind i nu. Ikke lige nu, men som jeg skal give videre i Symphony of the Cells, for sådan ligesom at give den her, at det er sådan, vi arbejder med det. Så Symphony of the Cells er super interessant simpelthen, fordi at det er jo det, de essentielle olier kan. De kan stimulere vores celler til at tale mere rent, til at tale sammen og til at finde tilbage til sådan en fælles symfoni. Og altså, det ved de fleste er nok, som kender mig og som ser det, jeg skriver og det, jeg taler om, at det er jo det, jeg synes, der er så genialt ved celler, eller ved, de essentielle olier, det er, at de tilbyder os den her gave i at tale udenom alt det, vi har lært. Alt, hvad der er tillært, alle rollerne, historien, identiteten og selvbillederne, og you name it, og så gå direkte i samtale med vores celler. Og sådan den der kombination gør, at det bliver muligt at skabe en symfoni, som vi kan begynde at lytte til og forstå og oversætte på vores måde, sådan på den måde, vi forstår os selv. Der, hvor at det kommer til at tilføre vores historie nogle flere perspektiver, eller nogle twist, eller noget transformation, i forhold til, hvordan vi forstår os selv, eller verden, og det vi gør. Så det er sådan en fed proces. Der er, altså olierne i hans applikationer forstærker hinandens virkning. Så det er sådan sammensætningen, der genvækker cellernes indbyrdes samarbejde med hinanden. Og
Altså man kan jo bruge det som man kan bruge det som noget, hvor man ønsker at forandre en eller anden, lad os sige det, en eller anden condition. Jeg ved ikke, hvordan jeg ellers skal, nogle symptomer, som der er. Men, men ligesom så meget andet, så findes der også, altså der er for eksempel også en, der hedder purpose, hvor man måske altså, har lyst til at skabe lidt klarhed omkring, hvad det egentlig er, hvad skal, eller har brug for sådan at få åbnet for de her ting, og få ryddet op i, hvad der kunne være af støj. Så der er sådan forskellige måder at gå til det på. Jeg vil sige, under alle omstændigheder, så vil alle hans applikationer faktisk lige, man vil kunne tage en hvilken som helst, fordi han arbejder med alle kropssystemer, eller ikke med alle kropssystemerne i alle applikationerne, men der arbejdes også med kropssystemerne, ud over symptomerne. Så hvis man har svært ved lige at finde ud af, hvor skal jeg starte, så kan man måske bare tage den, der virker, der springer mest op af siderne, eller som virker mest tiltalende. Så det her indbyrdes samarbejde, cellerne har med hinanden, det er jo også det samlede, eller det skaber sådan et samlet energibillede, som skaber sådan en åbning, der giver de her strømninger af ny energi, så vi har mulighed for at finde en ny balance og justere. Ja. Jeg kan jo godt lide ordet, den der symfoni, men det er jo lige så tit, at vi taler om frekvens, hvilken frekvens er vi på. Og ligesom at alle instrumenterne i et orkester har forskellige frekvenser i deres lyde, så er vores energi og vores celler afhængige af, om det er det ene organ eller det andet organ, om det er knoglerne eller hjernen, nervesystemet, så har de også, arbejder de også på forskellige frekvenser. Så vores krop er en stor symfoni, og så kan der være noget disharmoni, og der kan være nogen, der spiller højere end andre. Og det vi sådan arbejder hen imod med det her, det er at prøve at skabe en sådan harmonisk, symfonisk oplevelse af cellernes samarbejde. Men der er jo ikke noget af det her, der sker uden, ligesom alt andet, så sker det jo sådan, at vi, altså ligesom musik skaber forskellige følelser og erindringer og sætter reaktioner i gang, så gør de forskellige ikke obligationer, men applikationer det samme. Skal jeg se, jeg har stadigvæk noget tekst til det der med at være konkret, så jeg vender tilbage med sådan at vise tingene, tror jeg. Eller det ved jeg ikke, det finder jeg lige ud af, når jeg går derhen af. Der er mange applikationer. Altså denne her bog, som jeg deler pdf'en til, linket til pdf'en til, den er fyldt med sådan nogle applikationer, der kan forskellige. De hedder noget, og det er ikke altid, at man sådan lige kan oversætte, hvad det er, der menes med det. Men så kigger man på det, der hedder body systems. Nu håber jeg sgu, I kan se det. Body systems, og ellers så viser jeg det igen. Og så er der noget, der hedder possible conditions hernede af. Og det er der simpelthen til dem alle sammen. Så der er selvfølgelig et stykke arbejde med sådan at lige at finde rundt i det her og prøve det af. Og eftersom der er mange, så har jeg det i hvert fald sådan, at det er en rejse, jeg skal ud på for at få en dybere forståelse af det, både af spændvidden, bredden og dybden og intensiteten i det. Og først og fremmest for mig er det vigtigt, hvordan, altså hvad er det for et samarbejde, som de her applikationer skaber i vores individuelle energi. Fordi vi har alle sammen, altså vi starter jo forskelligt, og det handler om i en hvilken som helst energibehandling, det er at igangsætte det, eller der igangsættes det, som personen selv er klar til, som energien har overskud til at gå i gang med, som der er livskraft nok til at tage livtag med, eller tage fat om.
Så hvis det er nogen, der ikke er så livskraftige, jamen så kommer det måske langt mere stille og roligt i gang efterhånden, som der bliver åbnet mere og mere op for energien. Og for andre er der